Hjem igen fra min gåtur og fik hentet min scooter, så tænker jeg lige, at jeg vil alligevel starte den her vlog, fordi det har jeg jo ikke rigtig gjort endnu. I dag der er det fredag den 13. februar, og klokken den er ved at være 12. Og jeg var ude at finde min scooter, fordi i går der var jeg til åbning af et nyt froyo-sted med 3 veninder, og det regnede. Så jeg valgte at efterlade min scooter, og så tog vi en bil. Vi stod i kø i øsende regnvejr i 2 timer for at komme ind på det frozen yoghurt sted, som hedder Mio. Virkelig lækkert. Jeg ved ikke lige, om det var de 2 timer hver, men vi var fast besluttet på, at vi skulle have det. Det var åbningsdagen i går, så de havde 50%, så det siger man ikke nej til. Men det var super hyggeligt, fordi så mødte jeg også lige en af mine andre veninder, Clara, i køen, så hende fik jeg også lige set, inden jeg smutter. Altså jeg synes, det er helt skørt, at om 3 dage tager jeg afsted. Om 4 dage, der er jeg i Australien. Men ja, jeg tænkte, jeg ville vlogge den her weekend igen, fordi at det er min sidste dag, inden jeg rejser på Bali. Og jeg skal bare en masse hyggelige ting. Men som sagt, der er klokken ved at være 12, og ved en 1-tiden, der skal jeg sammen med Frede, min veninde, og have hjælp med noget arbejde. Så indtil der vil jeg lige lave lidt videre på skole, som jeg lavede i morges også, fordi jeg gerne vil have lavet så meget som overhovedet muligt, inden jeg rejser. Så det er egentlig lige min plan den næste times tid, og så tager jeg hjem til Fredski. Altså senere i dag skal jeg ud og spise med nogle veninder på Numero 4, som er en af mine yndlingsitalienske restauranter. Så det bliver også lækkert lige at vise dem det. Jeg er kommet hjem til Freddy. Hallo. Så bare lige at snakke lidt. Fred, hun har bestilt noget frokost, og så skal vi bare have skudt noget motivation i mig. Det bliver godt. Ja. Fred, hun er min mentor i dag. Skole. Freddy er flyttet i en ny villa, så den er hyggelig. Jeg skal lige se. Så der er udeområde med en lille pøl. Jeg har faktisk ikke været i den endnu, det er ikke godt. Nej, det er sjovt. Hver gang man har en pool, så bruger man den ikke. Jeg har slet ikke været i den. Nej, jeg har ikke. Jeg har ikke engang haft lyst til at være sådan, jeg skal lige i poolen. Nej. Jamen, så der er indendørs køkken, der havde de ikke sidste gang, så Meget bedre, ja. det er godt. Så har vi Fredes værelse herinde. Er det sengetøj, du har haft med hjemmefra? Ja, det der. Og jeg sagde til rengøringsmanden her den anden dag, var sådan, du bliver simpelthen nødt til at skifte på grund af min allergi. Jeg bliver nødt til at skifte sengetøj. Ja, så det er der herinde. Og så er der også værelse ovenpå, hvor Oscar bor, og en tagterrasse. Tak for hjælpen. Jeg er kommet hjem fra Frede, fordi at jeg har et møde her om cirka 10 minutters tid, som jeg godt lige vil være hjemme til. Og på vejen hjem, der købte jeg lige for noget, der hedder Motion Café. Gulerodskage. All clean ingredients. Og jeg prøver lige at spise lidt sundere, fordi at jeg vil godt være klar til sommer. Jeg kan lige se, hvad der var i. Men den dufter sindssygt. Sådan en gulerod kokoskage er mandelmel, æg, gulerod, kokosnød, honning, kokosolie, æblesauce, kanel og vanilje. Så der er ikke noget added sugar eller noget som helst. Så det var dejligt. Og jeg var lidt sulten, og jeg skal først spise om 3 timer. Så jeg tænkte lige, jeg vil faktisk have haft en proteinshake. Ej, den er helt moist. Ej, hvor ser jeg hæslig ud. Jeg glæder mig til at få noget makeup på senere i dag. Den kunne godt smage lidt mere. Men den smager ikke dårligt. Men der er ikke så meget gulerod over den. Den er mere kokos. Det er nok ikke lige noget, jeg kommer til at købe igen. Og så sagde Frede til mig i dag, at Copenhagen, det bageri, der er her, har fastelavnsboller i weekenden hele februar. Og så efter jeg køber den her, så kører jeg forbi en Copenhagen. Så det tror jeg faktisk, jeg prøver i morgen eller søndag. Det var virkelig rart at være hjemme hos Frede. Hun hjalp mig lige med at få lidt motivation ind i mit hoved igen. Fordi, not gonna lie, jeg er blevet lidt træt af Bali, så der har ikke været så meget motivation. Jeg er færdig med mit møde og min kage, selvom den ikke smagte særlig godt, men jeg er sulten. Og det gik faktisk mega godt mødet. Hun er virkelig sød, hende jeg havde møde med, så det er great. Så jeg glæder mig til lige at høre tilbage fra det. Jeg er så træt. Klokken den er blevet 7, og jeg har lige fået lidt tøj på. Jeg har fået sygt meget kvalme og sådan lidt, har det lidt funny. Så jeg magtede ikke lige at have et eller andet stramt tøj på. Så det bliver bare jeans og min
Elsie top, den har jeg ikke haft på i sygt lang tid. Jeg gider heller ikke have så meget makeup på i dag igen, kan jeg mærke, for jeg skal alligevel bare hjem og fjerne det bagefter. Jeg har chokehold, jeg har bare tænder op og ned, men de vil vinde med guldskeen. Jeg tror den lang vej, der er ikke noget som du får ud af siden af mig. Og sørg for at du klarer til frygten. Mit kamera det løb tør for læringsplads, så jeg har lige siddet og slettet en masse gamle optagelser. Og nu er klokken blevet 19.34, så jeg skal gå her om 10 minutter. Jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg vil skifte top. Jeg skal lige have nogle smykker på. Nå, jeg endte med faktisk at tage andre bukser på. Fordi at jeg føler, at det blev lidt for casual, altså fordi jeg gider ikke at have høje hæle på i dag. Det er blevet lørdag den 14. februar, hvilket vil sige, at det er Valentine's Day. Som I så regnede det vildt meget, da jeg vågnede i morges, så jeg har bare haft en lidt stille morgen, lavet lidt aflevering, og klokken den er blevet 11:15, og jeg er mega sulten, så jeg tænkte, at nu vil jeg komme afsted og få noget mad. Jeg havde en mega hyggelig aften i går sammen med Fie og Julie. Vi var på en af mine yndlingsrestauranter, der hedder Numero Quattro. Og jeg fik lækker pasta, og jeg endte også med lige at få et glas vin til maden. Og så endte vi faktisk også med at få gratis dessert og limoncello shots i flere omgange af ejeren, den ene ejer. Og så fordi jeg var mega træt, så troede jeg lige, at jeg kunne få os ud af restauranten. De andre piger ville godt i byen. Men så på vej ud, så den anden medejer begynder at snakke til os og invitere os på drinks. Så der fik jeg også lige en amaretto sour. Så det kan man jo ikke sige nej til. Gratis drinks, det må man ikke. Det er en regel. Og så endte jeg faktisk med at tage hjem, men det var virkelig, virkelig hyggeligt. God mad, god drinks, godt selskab. Jeg var lavet hjemme sådan noget 11:30, så det var mega rart. Så lå jeg bare lige lidt på min telefon, og så faldt jeg i søvn. Nu skal vi ud og have vores skridt, så jeg tænker faktisk at tage på The Hula. Der har jeg ikke været i lang tid, fordi jeg kunne virkelig godt spise deres græske yoghurt bowl. Så jeg tror, det der jeg ender med at tage hen. I dag, der skal jeg bare slappe lidt af, være produktiv. Jeg troede, jeg skulle sole, men det kommer jo ikke til at ske. Og så i aften skal jeg ud og spise og hygge med Lisa og hendes veninde Rebecca, så det bliver også meget hyggeligt. Vi skal på noget, der hedder Lusa og spise. Har jeg booket bord til klokken 8, og så må vi bare se, hvad aftenen den bringer. Lidt at opdatere i dag. Eller jeg har ikke glemt, jeg har bare lige været dårlig til det. Så det sidste jeg så var jo, at jeg var nede og få noget at spise. Det er 4 timer siden, over 4 timer siden. Og Katie har skrevet, at jeg skal komme forbi Layday og bare sige hej, for jeg har ikke set det noget tid. Jeg ved ikke, om jeg lige når at se hende inden Australien. Så det kan godt være, at jeg lige gør mig lidt tidligere klar, og så tage forbi Layday lidt før. Lagt make-up. Jeg er kommet i mit tøj. Og så har jeg stiletter på. Men lad os finde nogle jewelries. Shimia. Jeg må altså lave mine læber, men det bliver først lige lidt senere. Øring. Det ved jeg ikke helt, om jeg kan lide til det her outfit. Eller om jeg bare skal tage en helt plain på. Den er virkelig flot til gengæld. Den tror jeg er lidt mere jeg er til den her. Jeg kan huske en stor hue i dag. Det kunne være lidt sjovt i dagens anledning, føler jeg. Det gør vi. This is the fit. All black. Og så har jeg mine slangeskin stiletter på.
Godmorgen, det er blevet søndag. Klokken er lidt meget, den er 11:15. Jeg har været vågen siden klokken 8 og bare ventet på Lisa og Rebecca vågnet, så vi kan komme på Copenhagen, fordi det er fastelavn i dag, og vi skal hen og have fastelavnsboller. Men vi var jo ude i går, jeg endte faktisk med at tage hjem klokken 12:30, og pigerne de var ude til scenen, der har fået lavet tatoveringer, så det glæder jeg mig lige til at se. Men jeg ramte en mur i går, og jeg var ikke fuld, så jeg skulle bare hjem, og så endte jeg faktisk med at snakke med min veninde Nico i over 2 timer. Så da klokken den var ved at være 3, var jeg sådan, nu skal jeg sove. Og det var min sidste hele dag på Bali i dag, så det er også hyggeligt, fordi jeg rejser i morgen til Australien. Så jeg skal også have pakket i dag og været lidt praktisk igen. Jeg vil også godt sole, fordi solen er faktisk fremme i dag, så jeg ved ikke, om jeg mødes med Maria, Ella og Sola på et tidspunkt. Rebecca og Lisa har lige skrevet i hvert fald, at de er vågne og er i gang med at gøre sig klar. Og så skal vi bare på Copenhagen og have noget godt dansk med. Hej. Vil du se min nye tatovering? Jeg har sagt til vloggen, I har fået. Hej vlogge. Går I i nat? Ja. I er crazy. Men var der sådan noget remote hjemme? Ja. Har vi skolerne og sådan noget for børn? Race-test. For eksempel derhjemme. Nej. Overhovedet ikke derhjemme, men den er god. Ja, jeg synes, den er god. Klokken den er blevet 6:30, og jeg har ikke rigtig snakket til jer siden i morges faktisk. Som I så, var jeg ude at spise morgenmad med Frede, Rebecca og Lisa på Copenhagen, og vi fik fastelavnsboller. De var faktisk overraskende gode. Jeg plejer ikke at være så meget fastelavnsbolle kage-menneske. Så valgte jeg egentlig bare at tage herhjem og sole, og så spurgte Katie, om hun kunne komme forbi og sole sammen med mig, så det gjorde hun, og var her indtil klokken 5. Men jeg har haft en mega hyggelig dag. Jeg har ikke haft tømmermænd, hvilket er vildt rart. Jeg har bare været træt. Jeg skal også have pakket i aften. Jeg skal lave noget skole færdigt. Jeg har også lige haft ansigtsmaske på. Jeg skal have farvet øjenbryn her til aften. Og bare have sådan en lille self-care. Jeg har været over at hente en sandwich og fritter. Jeg har fået mig en kylling pesto sandwich, som jeg har fået før. Så nogle fritter. Jeg fik ikke lige afsluttet vloggen i går aftes, så det er det i dag, jeg flyver til Australien, og jeg glæder mig så meget. Men jeg har fået pakket, og nu venter jeg egentlig bare på, at min scooter-guy kommer. Han kommer mellem 10 og halv 12, så skal jeg hjem til Frede med mine ting, jeg ikke skal have med. Og så hygger jeg egentlig bare sammen med Frede, indtil at jeg skal i lufthavnen klokken 5 cirka. Jeg vil bare lige sige tak, fordi I har set med den her vlog, og så ses vi på mandag i Australien.